Hej med jer. Velkommen til Dania Bikes. Jeg hedder Jesper Sørensen. Jeg er fra Assos of Switzerland præsenterer her den nye ekip Jersey, som jo passer til de her nye ekip S9 bukser, som er blevet præsenteret her hos Dania Bikes i en tidligere video. Den nye ekip trøje her. Nyt design. Meget luftigt og let stof. Perfekt, hvis du skal til syden og tur, eller er der bare en god dansk varm sommerdag. Vi håber jo alle sammen, at vi får en rigtig dejlig sommer igen her i 2019, som vi havde i 18. Øhm, ekstra dybde hvide på lommen her. Reflekser, som det er meget synligt, hvis man nu er på den seneste tur. Det her stof, eller den her tekstil, der er bagved en mesh, den er ikke strækbar her overhovedet. Det vil sige... Du kan have pumper, CO2-patroner, madpakker, whatever, i de her lommer. Og alligevel, så bliver den sættende og ikke hænger halvt nede på øh, enden af rytteren. Her foran, eller jeg skal lige vise den anden vej, så vi holder den her. Mega strækbar. Opdateret design. Ny afslutning på ærmerne, som er meget fleksible. Også selvom man har en god, stor arm med muskler, øh, så vil den være behagelig at have på. Masser af små detaljer som gør, at den her, den har du i rigtig, rigtig mange år. Kom ind og se den her hos Dania Bikes. Det er fantastiske varer. Det er ikke det billigste, men det er det bedste.